Det handler om at slippe hestekræfterne løs på en rigtig racerbane, mens duften af varm gummi kilder i næsen. G-kræfterne fixerer dig i førersædet, og du flytter dine grænser under kyndig vejledning af professionelle instruktører. Vi kalder det Porsche On Track. Mit navn er Nicolas Kiese, og jeg er en af Porsche On Tracks professionelle instruktører. Vi er nu klar med On Track-kalenderen for 2022, og jeg kan garantere dig for, at det bliver en sæson med masser af fart og spænding. Alle er velkomne, og det er her, du har de bedste betingelser for at lære din sportsform at kende og udvikle dine evner bag rattet. Alt sammen sker under sikre forhold og med vejledning fra professionelle instruktører med erfaring fra international motorsport. Vi inddeler deltagerne i forskellige grupper, alt efter erfaring. Så Porsche On Track er skabt til enhver, der har en track-egnet bil. 2022 byder på 4 actionfyldte events på racerbaner i både Danmark og udlandet. Og vi glæder os til at skyde sæsonen i gang på Padborg Park i Sønderjylland den 5. april. Den 25. maj går det løs på klassikeren Ring Knudstorp i Sverige. Den 23. august har vi booket Mantorp Park i Sverige, og vi afslutter sæsonen på fuldstændig vanvittige Bilsterberg i Tyskland den 15. september. Vi tilbyder, at du kan tilkøbe en billet til en ledsager samt transport af din bil. Gå ind på porscheshop.dk og se dine muligheder. Til 3 af de 4 arrangementer, der er det muligt at tilkøbe middag og et hotelophold dagen før. Det synes jeg, du skal gøre. Det er et hyggeligt supplement, inden det går løs dagen efter. Og det gør du inde på porscheshop.dk. Vi plejer jo at have den sidste nye Porsche GT-bil med på vores track days. Og det kan I godt regne med, at vi også har i år. Kørsel behøves ikke udelukkende at foregå på banen. Du kan også prøve kræfter med vores Porsche-simulator til Porsche On Track og måske øve et sving, som driller lidt ude i virkeligheden og samtidig blive vejledt af en gavet e-sportskører. Lyder det som noget for dig, så vil det glæde os at have dig med til Porsche On Track. Der er et begrænset antal pladser til hvert event, og derfor er det en god idé at tilmelde sig hurtigst muligt. Vi glæder os til at se dig på Porsche On Track 2022.